Det klør, det sviger. Skidesvar. Det rammer rigtig mange piger. Skidesvar. Det er faktisk 3 ud af 4, der kæmper med et underliv med alt for høj pH-værdier. Skidesvar. En infektion. Kæmper med skidesvar. En vaginal irritation. Skidesvar. Og du har ingen score-chance med en helt i hegnet fucked up syrebalance. Kender et trick, så smerterne letter. Nej, det er ikke de der dyre surhedsregulerende vaginaltabletter. Griber ned i køledisken og siger, hey, få nu smurt dit følsomme slimhinde med den her liter yoghurt. Den regulerer pH'en, du mærker en forvandling. En helt naturlig mælkesyre undervognsbehandling. Skidesvar. Det klør, det sviger. Skidesvar. Men det er for let at kurere. Skidesvar. Så lad os lære at acceptere, at med sund fornuft og surmælk, så klør det ikke mere. Skidesvar. En banal infektion. Skidesvar. En vaginal irritation. Skidesvar. Og du har ingen score-chance med en helt i hegnet fucked up syrebalance.